Det er dig, mig og Diablo hele eftermiddagen. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Jeg har fået øh, godt besøg her i studiet nu. Det har jeg fået af dig, Jakob Bjergaard. Velkommen til. Tak skal du have. Hey. Teaterchef i øh, Baggaardteateret. Og øh, Jakob, du ser lidt ekstra glad ud i dag. Ja. Yeah. Og det er der jo også god grund til. Kan du ikke lige fortælle, hvorfor du er så glad? Oh, altså generelt er jeg jo en meget glad mand. Ja. Men, men øh, i, øh, i går øh, ved middagstid, der øh, blev det offentliggjort øh, årets Røgmort-nomineringer, som jo er den store nationale. Ja, det bliver ikke finere på øh, på øh, det, altså, den teaterfronten herhjemme. Den pris, den blev, alle de nominerede, blev offentliggjort, og øh, vores forestilling, Knud Romers ABC, er blevet nomineret til en Røgmort. Inden for kategorien Årets Børne- og Ungdomsforestilling. Ja, og kæmpe stort tillykke med det. det Tusind tak. År. Og det er jo andet år i træk. I ja, det er nyheder. faktisk anden år i træk, og det, det kommer jo til at lyde lidt som øh, en vane, en, en vaner, <laughs> men næsten sådan lidt hårdt men, øh, men Men ja, vi har været begunstiget af at, at være med i feltet nu to år i træk, og har også øh, tidligere inden for ja, bare den 3-4 år øh, vundet både en talentpris for en af vores manuskriptforfattere og også en skuespil-talentpris. Mm. Så det er rigtig fedt. Hvordan øh, reagerede I, da I fik de her gode nyheder? Var der tit, Ja, altså, vi, jeg vil sige, vi, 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 sådan noget det ved man ikke, men vi, vi havde en god fornemmelse. Altså, vi, ja. vi ved jo godt, at vi har en kommunikationsafdeling, som havde været i kontakt med nogle af jurymedlemmerne. Det er, sådan lidt, det er ikke helt lige så hemmeligt, som hvis du skal have Michelin-stjerner, og så ved du ikke engang, om Michelin-guiden har været forbi. Ej. Men det er måske lidt at sammenligne. Vi vidste godt, at der var nogle af de her jurymedlemmer, der havde været forbi, og, og der havde også været en hel del forbi, så vi vidste godt, at der måske var en mulighed. Men da det så blev, så jublede vi, og der blev givet high-fives, og vi er jo teater, så vi har en lille bar, og der var nogen der straks gik i gemmerne <laughs> efter en flaske, efter en flaske bobler, men det, det blev en god flaske kølig som vi delte. Jakob, kan du ikke fortælle til dem der måske ikke er så meget med, mig selv inkluderet, altså Røgmot prisen? Ja. Hvad, hvad er det for en pris? Jamen det er den største danske sådan teaterpris der eksisterer. Det er den største nationale pris. Med al respekt for alle andre øh, priser inden for scenekunsten, så, øh, så bliver det ikke finere i Danmark. Mm. Så, så vi er selvfølgelig rigtig glade for, at vi, øh, at vi kan blande os i det felt her. Det er også vigtigt for mig at sige, at lige Knud Romers ABC, den forestilling, vi er nomineret for i år, den har vi lavet sammen med Sart danseteater, som jo også er et virkelig, virkelig øh, stærkt øh, og godt øh, lille teater, som fokuserer på dans her fra Svendborg. Mm. Og så er det den fynske opera, vi også har lavet forestillingen sammen med. Så vi er tre teatre, der sammen fejrer den her pris. Men forestillingen er produceret her i Svendborg og den havde premiere her i Svendborg. Øh, så det er virkelig det er 100% Sydfyn, det, det må man sige. Ja, så det bliver ikke meget bedre og meget finere end det. Og som sagt, andet år i træk. Altså, hvad er det, I gør rigtigt? Har du nogen idé om det? Er det noget, I bevidst går efter? Nu skal vi lave Ej, noget, der Nej, det, det er det ikke. Men vi er meget ambitiøse. Altså, øh, jamen det, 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 det burde i princippet heller ikke kunne lade sig gøre. Altså, i, i forhold til, øh, der der ikke mange andre teatre, der, der holder en kadence, Øh, i, i, i Røgmåt Regi, som, som, som vi gør lige nu. Mm. Øh, og det er klart, at der er andre teatre, der har modtaget flere nomineringer. Man har også Odense Teater, der har modtaget tre øh, i år. Men, men, men kigger man på, hvad, man, hvad vi har ressourcer, og hvad vi producerer årligt af forestillinger, så, øh, så er det en ret høj procentdel. Og det er jeg selvfølgelig som chef meget stolt over. Øh, hvad vi præcist gør. Jeg, jeg vælger jo at tro, øh, at det er noget med at have fingeren på pulsen. Vi producerer scenekunst til tiden. Øh, vi... Øh, vi øh, vi ikke på publikum ikke for publikum, men samtidig så, så har vi fundet en enorm fin balance i forhold til kvalitet og noget, der er også er relativt folkeligt. Romers ABC er en meget skæv, lidt anderledes, sandslig forestilling, som, som både øh, arbejder med opera, med dans og med skuespil, altså taletater. Øh, og, og det kan i nogle søger måske lyde lidt, at det er meget fint kulturelt og sådan noget. Men det er det slet ikke. Det er meget følelsesladet, det er meget nært, det er meget sandsligt, og det er en meget øh, involverende og sådan, øh, inviterende forestilling. Så, så jeg tror vi rammer sådan en rigtig vi har vi lykkedes med at lave nogle forestillinger i de her år som, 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 som rammer folk lige der hvor det både rent kvalitativt kunstnerisk ligger på et ret højt niveau men at det også åbner op og inddrager publikum og øh, her til allersidst Jacob, et forsigtigt bud vi er nødt til at spørge, hvordan, hvordan vurderer du jeres, jeres chancer? Ammen, vi er nomineret sammen med to andre virkelig, virkelig gode forestillinger. Den ene af dem har jeg set. Det er den, der hedder Fucking Åmål. Nogen kender måske filmen. Ja. Den er der blevet lavet en, en dansk øh, teaterforestilling over, som er, er landet et meget, meget flot sted. Og så en forestilling, jeg ikke har set dog, men som er øh, øh, en forestilling, som Gruppe 38, som er et meget øh, anerkendt teater fra Aarhus, har lavet. Og, og, og den kunne også ligge rigtig godt... Øh du, du ved, jeg tør ikke sige det men, men jeg, vi går efter det og jeg er helt jeg er overbevist om at det kan være, det kan lige så vel være os som det kan være dem. Rigtig meget held og lykke med det og tak fordi du kom. Tak. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo. Diablo.